Jeg havde lovet på Facebook, at jeg ville lave en serie af videoer, hvor jeg viser, hvordan jeg forspirer og omplanter og udplanter de forskellige skæreblomster, som jeg skal have i haven her til sommer 2026. Og jeg har taget lidt forskud på min forspiring. Og vil egentlig lige vise jer her, jeg havde nogle gamle frø af noget skabiose, som jeg puttede i den her boks her og stillede indenfor. Og de blev sat i boksen, hvad står der, den 7. februar 2026. Og det er så sådan en skabiose mix, sådan forskellige lyserød og hvid og lyseblå. Og som I kan se, så er der faktisk nogle af de her, der er spiret, og dem vil jeg gerne have plantet om i det her, sådan en forspiringsbakke her. Og det her, det er faktisk en blomstermuld, altså det er ikke en så- og priklemuld, så det vil sige, der er gødning i de her. Og når de her små spirer er kommet over i bakken, så skal de faktisk herover i mit forspiringsrum her. Og som I kan se, så har jeg allerede været rigtig godt i gang. Og noget af det, der er kommet op, det er blandt andet noget fingerbøl, som er sådan en mix af forskellige farver. Og de blev sat over, jeg kan ikke engang læse min egen skrift, men står der den 22. eller 26. eller 28. i første. Og de er kommet op, de har været i gang et stykke tid. De skal deles og plantes om i lidt mere for sig. Og her har jeg noget andet i gang, som er kommet op. Noget, der hedder et gråblad, og så er der noget kvægurt, som ikke er kommet op, men det regner jeg med, de gør. Og de her forspiringsbakker, de står på sådan en varmemåtte her, som jeg sætter til cirka 20 grader. Og nu har jeg gjort plads hernede til de skabiose, som jeg skal have over i forspiringsbakkerne der. Og herover der har jeg gang i nogle latyus, og de blev sat over den 21. januar, og dem plantede jeg om i går i de her store, eller større bakker her, og de skal ud i drivhuset, når der ikke er så koldt om natten, som der er lige nu. Der er sådan 6 minusgrader, og det er sådan lige koldt nok, men de er jo relativt hårdfører. Så når de ligesom har fået sat sig, så kniber jeg toppen af. Jeg vil lade 2 bladpar være, og så kniber jeg der, og det gør jeg på dem alle sammen. Sådan der. For at de skal buske sig, sådan så de laver så mange blade som muligt, eller stængler som muligt, og blomster og så videre, så de bliver gode til buketter. Det glæder jeg mig også meget til. Men lige nu, jeg ved ikke, om vi skal tage en lille runde her, hvad jeg har gang i. Der er nogle stimorblomster her, som er begyndt at dukke op stille og roligt. Og hvad har vi her? Der har vi også noget latyus, som ikke er kommet op endnu. Det er en Spencer White. Og det er jeg lidt spændt på, fordi det er faktisk også nogle ret gamle frø, som jeg har sat over. Og tænker, hvis det går, så går det, og hvis det ikke går, så går det ikke. Og så går det nok også. Det her, det er Irs klokke. Der er sådan et eller andet, der spirer. Jeg er faktisk lidt i tvivl, om det overhovedet er dem, eller om det er ukrudt. Men nu lader jeg det lige være. Der er en lang enhed nede for enden. Og hvad har vi her? Der er noget mere stimor.
Så ikke er kommet så langt. Der er ikke rigtig sket noget. Og herover er der også noget stømmer, hvor der er en lille bitte en nede for enden. Men de blev sat over. Jeg tror, at det er den 25. jeg har skrevet der. Så det får lige lov til at stå lidt endnu. Og så har jeg noget celosia. Og de er så småt kommet op. Det er godt på vej. Og så var der fingerbølner der. Og den havde vi kigget på. Og hvad har vi her? Der er også lidt fingerbøl. De er blevet... Det var den 7. i anden, og i dag der er den 17. Så det er 10 dage siden. Og der er faktisk... Hvis du kan se... Der er noget, der er på vej. Og der er 3 forskellige typer her. Der er en... Hvad står der? En Camelot White. Og en Camelot Cream. Og en Camelot Lavender. Og herinde der er der islandske valmuer. Og det er også nogle gamle frø, der har været ude. Og så er der et eller andet der er kommet op. Der er så også lidt mos, der er kommet med ind. Det er jeg lidt spændt på, hvad det bliver til. Den driller lige. Sådan der. Så der er gang i spirene her. Og der er også noget Latius her, som skal vandes, kan jeg se, men der er der lidt på vej. Det er en, der hedder en Ripple Mixed Formula, som er nogle gamle frø også. Men der er der lidt på vej der, men jeg kan se, at den skal lige vandes. Så, men lad os gå over og få de der små skabiosespire i jord. Så ja, så vender jeg tilbage. Så er vi rykket over til plantebakken her. Og jeg kan godt lide at have sådan nogle gummihandsker på, når jeg arbejder med jord. Og det er egentlig bare for at skåne mine hænder lidt. Og ikke have for meget sorte negle, selvom det selvfølgelig ikke kan undgås. Så jeg tager lige sådan et par gummihandsker på. Og jorden, som jeg bruger her, det er en blomstermuld. Og nu handler det om at få fyldt de her huller op, og så ikke mase, men sådan ligesom presse jorden ned, sådan så at jeg er sikker på, at der er jord hele vejen ned. Og lige nu, ja, jeg står også lige at få de værste klumper ud af jorden, sådan så at det er en dejlig luftig jord til de små rødder, skabioserødder her, og at der ikke er for mange grene og sådan for store dele i der ligesom tager pladsen nede i hullerne her. Fordi jeg vil jo gerne have mulden derned. Jeg vil ikke, der skal være noget til rødderne her. Blandt andet så er der nogle gange sådan nogle store grene stumper i. De ryger altså lige til siden. Og de er for store til de der små kimeplanter. Og hvad hedder det? Som du måske bemærker, så er der ikke lige så mange spirer i den her, som der var, da jeg viste bakken frem først. Og det skyldes simpelthen, at jeg har allerede fyldt en af de her spirebakker med små spirer. Og nu filmer jeg den her nummer 2 her, så jeg skal have fat i alle de små spirer. Og det viser jeg lige om lidt, men først så skal jeg lige have fyldt den her forspiringsbakke op. Og jeg presser lidt ned her. Ikke mase, men bare lige være sikker på, at der er jord hele vejen ned. Og det gøres på den her måde her.
det, så viser jeg lige, hvordan jeg forsigtigt tager de der spirer op, som har forspirer nede i det våde køkkenrulle. Og igen så sørger jeg lige for, at jorden er godt brudt op. Så, og herinde hvor jeg står, det er det her rum her, eller lokale her, det er en gammel skolestue. Der er ikke andet varme herinde end en brændeovn, som I måske kan høre står sådan lidt og knirker lidt i baggrunden. Der har jeg så heldigvis lavet det der forspiringssystem derovre med undervarme, og så det der bobleplast, der ligesom kan holde lidt på varme. Lige nu der står det faktisk åbent, men det går nok. Det gør ikke noget, der lige bliver luftet lidt ud derinde en gang imellem. Så når jeg har fået flyttet de her spirer over i de her forspiringsbakker, så kommer bakken med en undervandingsbakke over at stå med undervarme. Jeg har sat den på 20 grader. Og så er der sådan en lille måler i. Det synes jeg egentlig er ret fedt. De forspiringsbakker, eller hvad hedder varmemåtter jeg har, dem har jeg købt på Amazon. Og de findes i forskellige størrelser. Sådan der. Så tror jeg vist, vi er ved at være der. Sådan der. Sådan. Skubber jeg den lidt til side her. Og så tager jeg en undervandingsbakke. Og jeg tager lige det værste jord af rundt. Sådan der. Og så skal jeg lige se her. I kan se der. Jeg har sådan en lille blomsterpind her. Og det er simpelthen bare lige for at den hjælper mig lige med at lige lave et fint lille hul. Og så tager jeg forsigtigt helst i et lille kimblad. Og så er det ellers bare om at få dem der ned i hullet, stille og roligt, ikke stresse. Og jeg bruger ligesom pinden som sådan lidt en ekstra finger til at hjælpe mig. På vej her. Og man skal ikke have travlt. Det skal foregå i nogenlunde fordragelighed. Jeg kan ikke huske, om jeg sagde det, men der er 60 huller i de her forspiringsbakker her. Og da jeg allerede har fyldt en op, så ved jeg, at jeg i hvert fald har 60 planter at gøre godt med ude i mit bed, hvis alt går vel. Hvis jeg får vandet ordentligt og alt det der. Og så må jeg se, om jeg kan få fyldt den her op. Og som sagt, så er det nogle gamle frø, de her, men meget spiringsvillige. Det er meget positivt overrasket over. Og jorden her, den er jo ikke tør, men den er ikke våd. Så det betyder, at når
Når jeg er færdig med det her, så vander jeg. Men jeg vander fra neden, altså fra, hvad hedder det, underbakken. Jeg vander ikke over endnu. Så alt vand, jeg skal sørge for, at der er vand nok til de her små nogle her, at de kan suge. Så jeg skal være opmærksom i forhold til vandingen. Det er ikke noget af det, som jeg egentlig gerne vil forbedre i mit system. Det er vandingen. Fordi i og med, at der er de her undervarmen her, den gør, at at de rum, der er inde i midten af forspiringsbakken, de tørrer ud først, før at rummene ude i siderne tørrer ud. Så jeg skal være sådan meget opmærksom med det. Det skal man jo være, men det gør lige, at jeg nogle gange simpelthen misser. Jeg får tørret mine spirer ud. Det er jo ikke så godt. Så ødelægger jeg jo alt det arbejde, jeg lige har stået og lavet. Så det er, jeg fik lige fat i 2. Og der er en myg. Så det. Så det er nogle små nogle. Men jeg har valgt at, jeg kunne godt lade dem være i det her mini-drivhus lidt endnu. Men jeg kunne se, at der faktisk var begyndt at gå lidt gråskimmel i det. Så jeg tænkte, det måske var ved at være på tide, at de små planter her, eller de små spirer, de kom videre. Og det bliver også lidt spændende et eller andet sted at se, i og med at det her det er sådan en skabiose mix. Det betyder, at det er sådan en blanding af frø af hvid skabiose og lyserød og blå. Og det er lidt sjovt at finde ud af, om alle de her små kim her, om det faktisk kun er en af farverne, der ligesom har været mere spiringsvillige end de andre farver. Så måske er det kun for eksempel de blå, jeg i virkeligheden står med her, så det ikke bliver et mix, men kun en enkelt farve. Men det er jo sådan, at det er lidt et eksperiment, det her. Men det skal der også være plads til. Det skal også være lidt sjovt at stå og lave det her. Det er virkelig noget nullearbejde, fordi nu er jeg nede i de spirer, som akkurat lige har lavet rod. Men det er godt med den her pind her. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan vise jer. Der var en. Der ikke, man kan se. Den har lige præcis lavet roden. Men den får lov til også at komme med over her. Så glemmer helt at trække vejret. Jeg tror lige at tage den her med. Og så tror jeg har jo en anden bakke også, som jeg lige prøver at se. Fordi der er nemlig nogle lidt større spirer i den her.
Og som du måske kan se, så er der faktisk nogle lidt større frø med i her, som jeg egentlig troede var dem, der havde spiret herover, men det er det ikke. De større frø her, det er et eksperiment fra, hvad hedder det, sådan en her, jeg skal se, fra den her type skabiose. Det er en, man dyrker for frøstanden. Den er ret sød i buketter. Og så har jeg så taget de her af, og så se om jeg kunne få dem til at spire. De er ikke spiret endnu, nogle af dem. Det kan være, at de bare er lidt længere tid om det, fordi de frø, som der er spiret, var dem, der hed, de var renset. Altså det vil sige, at skallen var taget af, og så videre. Og så kan det jo godt være, at det er det, der gør, at de faktisk også spirer lidt hurtigere. Men der er faktisk ingen af dem. Jeg tror, jeg prøver at simpelthen at få dem renset. Altså, de virker som om, de virker stadigvæk hårde. Altså, hvis de var helt bløde, så var der ikke noget i dem. Altså, så var de rådne, men altså, der er stadigvæk lidt, de er stadig lidt faste. Så jeg tror, jeg vil prøve. Men der er de små spirer her, og det er fra den der skabiose mix, som de andre også kom fra. Så den vil jeg lige prøve at se, om vi ikke kan få plads til. I stedet for at sidde eller stå og nulre med de der helt små spirer her, så prøver jeg lige at se, om vi ikke lige skal bruge pladsen på de her i stedet for. Så der i hvert fald er 2 hele bakker med det her skabiose mix her. Så det kan godt være, at det lyder meget med 120 planter, men det er det jo faktisk ikke, når man skal bruge dem som jeg til både i mine buketter, men faktisk også til at forhåbentlig kunne lave nogle kurser eller nogle workshops i buketbinderi i mit drivhus, hvor jeg jo faktisk har min butik fra, når vejret er lidt varmere end det er i dag. Fordi i dag er det minusgrader, og det er simpelthen for koldt at stå dernede. Så jeg har lukket min butik. Men så kan jeg jo stå herinde og drømme mig frem til, eller hen til noget sol og sommer og nogle hyggelige kursusdage. Måske sammen med dig. Hvor jeg fortæller lidt om sådan, hvordan man binder buketter selvfølgelig, men også fortæller lidt om, hvordan man høster sine blomster, man skal bruge i buketter. Det er ikke sådan helt lige meget. Så her har jeg lige fået fat. Så hvis du selv vil, måske til næste år, vil dyrke blomster i din have, så kan du følge mig her på YouTube, og så selvfølgelig se, hvordan jeg gør. Og der er selvfølgelig mange måder at gøre den samme ting på, men det her det er i hvert fald en måde. Der var en lille spire, jeg gerne lige vil have med op her. Jeg glemmer helt at trække vejret nogle gange. Jeg står lige og kigger efter, om der var flere spirer, men det er der ikke. Der er ikke flere. Så går jeg tilbage til den anden
med lidt held, så kan jeg godt finde nogle bitte små nogen, lige til at fylde den her bakke ud. Og jeg synes altså, det er rarest, at hele bakken er fyldt ud. Fordi så kan jeg bedre... Fordi ja, for det første, så skal jeg bruge... så skal jeg bruge alle planterne i min bede. Og så kan man sige, så er der også et eller andet sted en større sandsynlighed for, at jeg i hvert fald får nogle planter, jeg kan arbejde med. Der er ikke meget spire på det her, men ja, der er liv. Så længe så der er liv, så er jeg glad. Og det var jo egentlig også det, der var missionen her. Det var simpelthen at finde ud af, om de her frø overhovedet var til noget som helst, men altså det er der. Altså nogle af dem er i hvert fald til et eller andet. Den der med nede i der. Så er det bare et spørgsmål om jeg kan passe dem godt nok til, at det rent faktisk bliver til en plante, jeg kan få sat ud i bedene. Og så derfra få dem passet ordentligt til, at de blomstrer, så vi kan bruge dem til buketter. Sætter den lige herover, så jeg kan se. Og det er bare med at kigge her. Se om der er noget liv i noget her. Fordi at det er godt nok ved at være det sidste. Jeg lige skal have fyldt ud. Og lige se om der ikke lidt liv. Det bliver jo spændende at se om jeg putter noget i den der. Ja. Det bliver spændende at se om det kun er en af de her skabiose mix her, som spirer. Altså om det kun er de blå, eller kun de hvide, eller kun... Jeg ved simpelthen ikke rigtigt, om der er et eller andet der. Der er et eller andet der. Skal jeg bare have 6 mere? Der er et eller andet der. Fire mere. Der var der også et eller andet. Men det er jo i. Faktisk også et eller andet der. Det er derfor, det er virkelig godt med lidt med den her pind her. Fordi så kan man lige stille og roligt vippe frøene over. Jeg skal bare have 2 mere. Nej. Sidder du og hipper på mig? Skal du se her? En mere.
flere med liv i. Den her. Jeg tager en, som måske godt kunne være noget liv i. Sådan der, så er den i hvert fald fyldt ud. Men nu må vi se. Og så skal de her lige dækkes ordentligt til, fordi de er lidt mindre. Sådan. Men det var også virkelig ravl og krat her, som jeg fik samlet sammen. Sådan der. Og noget af det vigtigste, det er at få sat et navneskilt i, fordi det har man jo glemt alt om. Og så ryger jeg i der. Og så kommer jeg med over i forspiringsafdelingen. Så står de små skabiosefrø her, eller spirer er det jo så blevet til nu. Og nu vander jeg dem, og så sætter jeg sådan et plastiklåg på dem, for at de kan holde på fugten. Og så er det jo egentlig bare at vente, og så se om den her behandling, jeg har givet dem her, om det har været for hårdhændet, eller om de kan finde sig til rette i jorden nu her. Men det tror jeg simpelthen lige var det for nu, og så vender jeg tilbage med mere nyt senere.